Glædelig jul alle sammen! Glædelig jul alle sammen! Endnu en dag, vi kommer tættere og tættere på den 24. december, og I skal selvfølgelig have et spørgsmål derude endnu en gang. Lasse, vil du stille dem spørgsmålet? Det kan jeg godt. Hvad hedder den første manager i julespillet i Farm Empire? Lige præcis. Julelandet. Det nye juleland i Farm Empire. Der er den allerførste manager, du kan købe. Han har et specielt navn. Og han kommer faktisk lidt fra en julekalender. Nogen måske kender det. Det var godt hint, du kom med. Jeg hjælper måske lidt ved at sige, at det er en julekalender, der hedder Nissebanden. Ja. Hvor der er en lille hint til en af nisserne der i. Du skulle lige til at sige det. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Kan du gætte svaret, så kom lige ind og giv os det inde på præmiesiden. Fordi så giver vi dig en lille præmie. Ja, ja. Lige præcis. Glædelig jul. Glædelig jul.